Vi er ude i det store kørekort, den svære manøvrering, det svære i at finde vej, dårlig vejrstransport og færdselsregler. Altså på søen, ikke på landjorden. Det er for let. På vandet kan du ikke bare køre ind til siden, hvis du har tekniske problemer. På vandet kan det være regulært livsfarligt at gå i stå eller ikke at kunne finde vej. På vejen er der nok en eller anden, der kommer forbi på fortovet, som du kan spørge. Det her element, som man bevæger sig rundt i, når man sejler, er jo et element, hvor man ikke bestemmer. Men når du ligger ude i et nattemørkt Østersø med 20 sekundmeters vind pivende omkring dig, og du har glemt både livlinje og redningsveste, samt hustru og unger begynder at få regulær angst, så er det måske meget godt lige at vide et par små ting. Det er naturens kræfter, der bestemmer. De par små ting kunne du selvfølgelig lære, når du tager duelighedskort. Men det er nu en god fornemmelse at have lidt mere viden på den mentale harddisk. Jamen det her, det er jo starten på en Jagtskipper 3, som Snekkersten Sejlklub giver til sin mulighed for at give sine medlemmer. Og for at tage en jagtskipper skal man have bestået en duelighedsprøve. Både den teoretiske og den praktiske duelighedsprøve. Det skal man have bestået. Jeg synes ligesom, at jeg kunne godt tænke mig sådan måske et større og stærkere teoretisk fundament for det, jeg gør. Og det kan jeg mærke allerede, at det er skide godt. Der har jo mulighed for at sejle med et skib på over 20 ton. Op til 100 ton i nordeuropæisk fart. Og nordeuropæisk fart, det vil sige en linje over i den engelske kanal, og en linje, der går sådan lidt nord for Færøerne. Færøerne er med. Island og Grønland er ikke med i Nordeuropa. Snekkersten Skotterup Sejlklub er en af de få sejlklubber, der tilbyder undervisning til jagtskipperbeviset. Jeg fandt den på nettet, tror jeg nok. Det kan godt være, at jeg har set det i avisen også. Jeg tror, jeg startede med at se det i avisen, og så kigge videre i på net. Du får faktisk ikke lov til at sejle større skibe, hvis du ikke har jagtskipperbeviset. Der er faktisk mange ting, du ikke kan, hvis du ikke har det stykke papir. Men til gengæld får du også en god sørøverkiste at vide om det at færdes på det store hav. Eller for så vidt også det lille. Og der er et ret stort pensum. Det, der kan være svært, det er jo noget med strøm. Og strøm og afdrift kan være rigtig, rigtig svært. Og så at forstå, at der er nogle regler, der er nogle regneregler, som man er nødt til at overholde. Altså, at deviation er jo skibets hjernedels indvirkning på kompasset og misvisningen. At der er helt faste regler for, hvordan man regner med det, og hvis man glemmer det, så får man et problem, fordi så kan man ikke finde det sted, man er. Det findes en position. Den ligger jo dernede, ikke? Ja, mine forventninger det er jo, at jeg er fuldt befaren til at sejle styrmand på store både, når nu er jeg færdig her engang til foråret. Jeg synes også bare, det der, altså med at forstå sin rig, for eksempel, ikke? Og hvad det er for nogle kræfter, der er i den, og altså, hvis man skulle have noget havari, at man forstår, hvad det er for noget, der er sket, og man er bedre i stand til at kunne udbedre det, ikke? Altså, søvejsregler, og som er søret, og som er skibslæger, og som er brandbekæmpelse, og som er førstehjælp, og hvad der mere, meteorologi, så der er mange emner, de skal kunne, og mange emner, de skal kunne op. Det kan der nemlig godt blive brug for, hvis man skal syde over og hente et større sejlskib. Det ved Morten noget om. Jeg har en ven, som har sådan en 50-fods, som han gerne vil have sejlet hjem et sted fra. Og, altså, man får nogle tilbud, og så hvis man skal, altså, og det er noget, jeg ikke har lyst til at gå ind i, sådan kan man sige, med det, jeg kan nu. Så hvis jeg sådan på længere sigt også skulle sejle lidt længere væk, ikke, end hvad jeg har gjort indtil nu, så tænker jeg, så er det rigtig, rigtig godt det her, ikke? Teoretisk set kunne tage 2 år på som fuldbefaren, eller også på færgeren, så var det hjemme. Egentlig er det mest løssejlerne, der vil på jagtskipperkursus, men der dukker faktisk også professionelle søfolk op. Gunnar er for eksempel gammel rutineret maskinmester, der godt vil vide noget mere om, hvad der foregår op på kommandobroen. Altså, på et stort skib, der er du mange om
om ansvar som sådan. Selvfølgelig er kaptajnen sidst ende, der har det endelige ansvar, men når du tager den her eksamen, jamen, så kan du lige pludselig selv blive kaptajnen, så står du med det andet ansvar, så skal du gerne, meget gerne vide, hvad du er med. I og med, at jeg er ved at købe båd, jamen, så skal jeg jo også have skal jo have evnerne til at sejle. Pensum ligger på ryggraden hos Erik Magius, der har undervist siden 70'erne. Men pensum har udviklet sig og forandret sig. Der er jo ikke noget. Der er meget lidt motorlærer nu. Og der er meget lidt lægevid, altså hvad kalder man det, sygeplejer, er der meget lidt af nu. Hvis der overhovedet er noget. Der er ikke. Der er en del omkring miljølærer, der faktisk til meget. Og der er en del om søsikkerhed. Og der er noget. Måske er der en lille smule mere søret, end der var dengang. Og vel også den elektroniske navigation? Så er der alt den elektroniske navigation, ja, som jo ikke var med før, men altså, den er jo ikke ret gammel, eller ikke mere end. I hvert fald for sejlbådens vedkommende mere end 20-25 år gammel. Sejlerne lægger ikke skjul på, at der er en vis nervøsitet, der viser sin ubehagelige mekanisme, når talen falder på eksamen. Jamen altså, jeg synes jo selvfølgelig, det er en stor mundfuld at skulle det her. Altså, det er en del år siden, jeg sidst har skulle læse noget som helst på denne her måde, ikke? Og jeg tager det alvorligt, og jeg er også sådan blevet advaret fra andre, jeg kender, som har taget sådan en jagtskipper her, ikke? At det, der skal læses. Nervositet kan Erik godt forstå. Sejlerne bliver trukket gennem et omfattende pensum. Og det er et svært pensum, og der er meget, at de skal kunne udenad. Altså, og det er ikke til forhandling, at de skal kunne udenad. De skal kunne udenad. Noget af det, og det skal være paratviden. Det er jo altid svært, og så er der en masse teori, som er svært at forstå. Altså, det er, noget af det her er jo meget sådan, for nogle mennesker surrealistisk, at bevæge sig i en masse, der bevæger sig. Hvordan er det? Jeg er spændt på, og jeg er også faktisk spændt på eksamen. Det er nemlig ikke alle, der består. Ja, for nogle år siden havde jeg en dum procent på 100. Det var ikke så godt. Så gik de til en reeksamen, og så bestod de alle sammen. Men, Hvis jeg ikke består, jamen, så har jeg da fået noget at vide med i det mindste. Ikke? Og så ved jeg ikke, om jeg prøver igen på et senere tidspunkt. I forrige år havde vi 5 mand, der gik op, og de 4 bestod. Og det er jo godt, at den ene, der ikke valgte at gå til eksamen. Det kan være noget besværligt at lægge kurser på et søkort, der ligger i styrehus på et skib, der vælter rundt. Hold på blyant, transportør og viskelæder, inden det hele roser på dørken. Men det kan jo næsten være lige så dramatisk at lave det samme arbejde på et fuldstændig stillestående bord i Snekkerstens Sejlklubs hus. Vi beregner, vores kurs i forhold til, hvad vi rent faktisk sejler ud fra de observationer, vi foretager. Især når lektor Magius kommer nærmere og nærmere, og på rigtig læremanér opdager en fejl. Det er hernede fra, vi er. Forne til der. Forne fyrer der. Ja, den ene ser du i 84 grader, det er vi enige om. Ikke? Du vil sige, du ligger herinde og ser den der 84 grader, det er der. Den anden har du set 322. Der er positionen som 2200. Nej. Du indrømmer det. Det er det værste, man kan, det er indrømme. Det er dejligt. Det værste, man kan, det er indrømme. Det værste, det er indrømme det. Nej. Hvad skete der der? Ja, vi har fået sat vores position forkert af i kortet. Vil den ærede se at bemærke, hvor blege de studerende blev i angstens sved? Det er fordi, I bruger det der billige skidt, ikke? At Snekkerstens Godtrup Sejlklub tilbyder jagtskipperundervisningen er lidt unikt. Det er stort set kun enkelte AUF-kurser samt få klubber i København, der har det tilbud. Og vores aktiviteter vokser, vores sejlerskole vokser, vores teoriundervisning vokser. Så jeg er
helt sikker på, at der er kæmpe, kæmpe opbakning til vores cykel. Altså, jeg tror nok, at Kilei har haft et hold sidste år, og Nivo har haft et hold. Men ellers skal man til Ens København for at få et hold. Og så er det jo ikke en sejlklub, som rent man skulle. Det er jo cykligt at være i sejlklubben, og det er også fint, at sejlklubben tilbyder det. Og det er jo altså for at give folk en chance for at blive dygtigere. Flere af sejlerne på Eriks kursus kommer fra andre sejlklubber. Nogle kommer fra Østerbro, nogle kommer fra Nærum, nogle kommer fra Kildeleje, de kommer rundt omkring fra, ja. Snekkersten Skotterup Sejlklub har endda en ekstra lille feature. Så skal de på en natsejlads med marinjermænd, hvor de skal sejle ned i Københavns Bækken og faktisk styre skibet og lægge kurser. Det er nu ikke noget, som man skal til en jagtskib. Det er noget, vi tilbyder her. Erik lægger vægt på, at undervisningen skal være sjov og hyggelig. Vi styrer familien. Det er jo folk, der kommer hjem fra arbejde og er trætte, og de har betalt lidt penge for at komme på det her kursus, og de skal også noget, at det skal være sjov for dem. Så nu stopper du. Nu gider vi ikke mere. Tak for jer. Vi slutter her. Og hvem tager så kage med næste gang?